Vi har udviklet specialistuddannelsen for at imødekomme det behov, der er for at lave en sammenhængende sagsbehandlingsuddannelse for myndighedssagsbehandlere på, i kommunernes børnesager. Grunden til, at der er behov for en specialistuddannelse, er, at erfaringerne både fra undersøgelser og fra praksis viser, at det kniber med at få en tilbundsgående ordentlig sammenhængende undersøgelse, hvor man både får inddraget barn, der får truffet de rigtige afgørelser og også får fulgt tilstrækkeligt godt op i sagerne. Det særlige ved specialistuddannelsen er, at vi går i detaljer med undersøgelsen på et både teoretisk og praktisk plan, så vi arbejder konkret med den viden, der ligger bag undersøgelsesarbejde, men også får det omsat i selve det at undersøge. Vi har en hel dag med en psykolog, hvor vi går i dybden med, hvornår kan man bruge en psykologerklæring, hvordan kan man citere fra den, hvad er det, man kan bede psykologer om at undersøge i det hele taget. Og så har vi for eksempel også en aften med en strafferetsekspert, hvor vi går ind i, jamen, hvad er det så, socialrådgiverens opgave er i de sager, hvor politiet er inde. Og så har vi endelig også en hel temadag om anbragte børn, og hvad er det, man kan forvente, der sker under en anbringelse. Hvordan er det, man får sikret, at anbringelsesstedet fører den plan ud i livet, som der er lagt. Og hvordan kan man læse de statusrapporter, man får fra anbringelsesstedet. Det vi gør i specialistuddannelsen, det er, at vi tager børnesagen hele vejen fra start til slut, og simpelthen med de dygtigste specialister på området går målrettet ind i teori, viden og omsætning til praksis, så vi hele tiden arbejder både på at blive dygtigere, men også at få det omsat til det konkrete daglige arbejde. Så vi tager afsæt i loven, vi tager afsæt i opgaven, vi tager afsæt i, hvad skal der til for, at man får undersøgt sager tilstrækkeligt. Hvornår har kommunen faktisk levet op til sin forpligtelse over for udsatte børn? Det, der er den særlige pointe med den, det er, at man får en fornemmelse af hele sagsgangen. Man får en forståelse af sammenhængen i en børnesag helt fra A til Z. Hvad er det, der skal til for, at kommunen har løst sin opgave tilstrækkeligt sikkert og godt?